Hallo folkens. Jeg vil gerne lave en video i dag om Abilify, som er et middel mod psykoser, som også kan bruges til behandling af skizofreni, mani, forebyggelse af mani, og i visse tilfælde kan det anvendes mod tics. Det findes som tabletter, smeltetabletter, oralopløsning og injektionsvæske, der indsprøjtes i muskel, og så forskellige doser, altså forskellige slags doser, man kan tage, kommer an på, hvad man skal tage det til. Og jeg har infoen her fra minmedicin.dk. Så bivirkninger på Abilify, som rigtig mange får på psykiatriske afdelinger, men også får, jeg har i hvert fald hørt rigtig mange, der får Abilify. Bivirkninger, almindelige 1-10%, det er træthed, kvalme, opkastning, spyddannelse, fordøjelsesbesvær, forstoppelse. Bivirkninger fra bevægeapparatet, hovedpine, svimmelhed, søvnløshed, motorisk uro, søvnighed, rysten, rastløshed, angst, sløret-syn. Ikke almindelig 0,1-1%. Hjertebanken, lavt blodtryk, depression. Interessant, ikke? Man tager en psykosemedicin, og så kan det være, at man lige bliver depressiv oveni. Og så står der her, der er set en række bivirkninger, hvor man ikke kunne bestemme hyppigheden. Det gælder blandt andet allergiske reaktioner, blodpropper, påvirkning af leverens funktion, betændelse i bugspytkirtlen, selvmordstanker til psykosemedicin. Det er flot psykiatri. Spillelidenskab, forstyrrelser af hjerterytmen, hjertestop, pludselig uforklarlig død, nedbrydning af muskelvæv, langvarig smertefuld erektion, vandladningsforstyrrelser, unormal temperatursregulering. I meget sjældne tilfælde forekommer ufrivillige bevægelser og såkaldt malignt neuroleptika-syndrom. En alvorlig tilstand med feber, bevidsthedssløring og flere af de ovennævnte bivirkninger. Det kræver øjeblikkelig lægehjælp. Ved behandlingen med midler mod psykoser er set særlige forstyrrelser af hjerterytmen, QTC-forlængelsen, som i enkelte tilfælde kan føre til pludselig død. Og smeltetabletterne indeholder aspartam, som er et sødemiddel, som der gør folk syge. Det har 92 bivirkninger, og det omdannes til træsprit og formaldehyd, når der overstiger 30 grader, og din krop er 37 grader. Så det er en ren gift. Man skal også lade med at tale, hvis det er, at man er overfølsom overfor phenylalin, som der er i aspartam. Altså hvis du har følingssygdom. Følingssygdom. Særlige advarsler. Midlet skal anvendes med forsigtighed til ældre over 65 år. Ved meget for dårligt fungerende lever, hjerte-karsygdomme, risiko for blodpropper øget, risiko for hjerneblødning, blodprop i hjernen, samt ved epilepsi og tendens til kramper. Der kan være risiko for stærkt forhøjet niveau af sukker i blodet, hvis man er sukkersyg, eller risiko for at udvikle sukkersyge, skal man løbe til kontrol hos lægen. Alkohol forstærker midlets sløvende virkning. Der er set større dødelighed end normalt, når man behandler ældre med demens med antipsykotika. Blodpropper kan ses ved behandling af antipsykotika. Man skal være ekstra opmærksom, hvis man har forøget risiko for at få blodpropper. Og det er ikke så godt, hvis man dyrker kraftig motion også. Man skal være lidt forsigtig med det, fordi det kan regulere temperaturen af kroppen. Og hvis det er, at du bruger anden medicin, så skal du informere lægen omkring det. Det, der øger virkningen af Abilify, er ketocosanol, svampemiddel, og visse midler mod depression, fluoxetin og paroxetin.
Og epilepsimiddel, carbamazepin, som nedsætter virkningen af Abilify, epilepsimiddel. Samtidig brug af visse midler mod depression, visse smertestillende midler, tramadol og visse midler mod migræne, triptaner, giver risiko for serotonin-syndrom. En kombination af symptomer, såsom feber, stivhed, rysten, muskelkramper og ændret mental tilstand, kan være tidlige tegn på, at tilstanden er ved at udvikles. Denne tilstand kræver øjeblikkelig lægehjælp. Og Abilify forstærker den søvndøsende effekt af sovemidler, smertestillende midler og antihistaminer. Bør ikke anvendes på grund af manglende viden til gravide mennesker. Amning bør ikke anvendes på grund af manglende viden. Og man må ikke tabe sit blod. Man har 3 måneders karantæne efter en behandling. Så det var så Abilify her. Bevirkningsliste og særlige advarsler. Hold jer væk fra psykiatri, og hvis I kan undgå alle de her piller her. Det er slet ikke godt for jer overhovedet. Smeltetabletter fra aspartam. Mere info omkring aspartam, gå ind på aspartam.dk. Og omkring psykiatrien, så gå ind på stoppsykiatriensagenda.qsa.dk. Ha' en dejlig dag, og del den her video her. Del gerne, eller læg gerne en kommentar til mig inde på min side. Vi ses. Ha' det godt. Peace out.